folkens, og i dag skal jeg vise jer, hvordan man installerer Bucket, som er et program, du kan køre din server igennem, som giver dig muligheden for at have en masse plugins. Og du starter med at gå ind på bucket.org. Enter. Kom derhen. Tror du på Get Craft Bucket. Windows trykker så på her, hvis du har en Windows selvfølgelig. Ud fra at du har, så er der sådan en Craft Bucket Installer. Jeg tror på den. Det er nummer 2. Yep. Ruller du lidt ned og ruller ned. Global Download. Yes. Så ruller du lidt ned igen. Slower Download. Og du får en grim reklame med en eller anden. Så indtaster du det her. ELLPDFL. Hvor var jeg godt nok, jeg kan stave. Det kunne jeg. Så venter du 20 sekunder, 25 sekunder. Så er den færdig. Okay, så står på slower download. Hvad venter du rig og synes du har lyst til at betale for det her? Det er ret meget spild af penge. Så vil de minimere internet. Det vil den her op. Hold da kæft lag. Så lever den her op. Så har du den her, hvis du bruger Mozilla Firefox, trækker den ud på dit skrivebord. Godt, så er du godt lukket det. Der ligger på Craft Bucket. Ja. Next. Next. I agree. Next. Og så vælger du, hvor den skal gemmes. Altså, jeg vil nok bare lave en mappe på skrivebordet, der hedder Minecraft Server. OK. Og next. Og start. Og nu fjerner du View Readme, det har vi ikke brug for. Så er den server her. Og det kan du gøre, det du kan gøre for at starte den der, tryk på dobbeltklik på den her genvej. Og så starter serveren. Kan du se, den begynder at lave din verden. Ja. Du skal se dit seed. Se, nu er den nemlig færdig med at lave første verden. Level 0, det er din standardverden. Og level 1, det er nether. Det er den også ikke færdig med nu. Og level 2, det er the end. Så popper der den her flotte console op. Nu gør jeg alting. Men vi stopper lige serveren igen. Sådan. Så laver den nogle update checks. Så kan du se, der er et plugin, der er blevet opdateret. Venligst flyt dem til din plugin. Så går der her en Minecraft server op. Bucket update, plugins, craft bucket update. Control C. Så går du tilbage igen. Plugins, Control V. Kopier erstat. Så er det plugin opdateret. Det du så gør. Lad os se, nu vil du gerne have World Edit. Går du tilbage herind igen. Lukker den her. Går ind i Craft, eller ind på Bucket hjemmeside igen. Tilbage. Bucket.org. Get plugins, tror jeg så på. Og så hvis du gerne vil have, lad os se, World Edit, eller Cubite, whatever. Så går du herind, så kan du se, det hedder World Edit. Tror du på det? Så popper der alt muligt op, hvor du kan læse noget om, hvordan man gør, hvis du ikke ved, hvordan man gør. Så er det her, Download World Edit. Så er der på Download. Download. Åben med venner. Kommer du herind, så kan du se, at der er alle de her vigtige ting. Men der er kun én ting, du skal bruge, den her World Edit.jar. Går du ind i Plugins, Control V, så har du den til at lægge her. Så lukker vi den her. Nej, vi
går lige tilbage igen. Så trykker vi på server.properties. Højreklik. Højreklik. Åbn med. Så skal den lige tænke. Notisblok, tror jeg altså på. OK. Kommer der herind. Så se alle de her normale ting. Alt muligt, jeg kunne vælge. Spawn animals, det er grise og sådan noget. Online mode, det gør sådan at hvis du har en cracked version, så kan du også spille på den, hvis det er slået fra. Spawn monsters, det er monsters selvfølgelig. Max players, det er hvor mange du kan være på serveren. Sværhedsgrad, jeg aner ikke hvad det er. PvP, det er sådan du kan angribe andre. Allow nether, gør sådan du kan tage til nether. Game mode, det er i hvert fald om vi skal starte i creative mode eller normal mode. Vi starter bare i normal mode. Og MOTD, det er hvad der står i din server, hvis du adder den til din serverlist. Test kalder vi den. Gem. Og luk. Og luk. Og luk. Og luk. Og kryds. Så trykker du på Craft Pocket Server her. Starter den serveren. Og så har du din server kørende her. Minimerer du det? Minimerer du det? Og så går du herind igen. Går du herind? Går den på google.dk. Enter. Hamachi. Enter. Hamachi download. Download. Free download. Free download. Gem fil. Hamachi.msi. Så dobbeltlæg på det. Kør. Dansk, siger vi så. Næste. Fordi jeg har det installeret, så spørger om jeg har lyst til at geninstallere. Det har jeg ikke lyst til. Men det er sådan straightforward. Installer bare. Så går du herned, så kan du se, at du har Hamachi hernede. Gendan. Lad os lige slukke det sådan. Det er ligesom jeres. Godt. Så tror jeg du her. Send. Tester. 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 Bla bla bla. Synkronisere. Og så kan du se, at jeg hedder Arctic. Så siger du, opret nyt netværk, hvis det er dig, der skal hoste server, jeg går ud fra. Så kalder du det, du kan kalde det lige, hvad du vil her. Jeg kalder det bare test. Og adgangskode, det er et eller andet tilfældigt. Lad os bare skrive tilfældig opret. Oh, det er allerede brug. Okay. Så kalder vi det YouTube test sore 7022. Det lover jeg for, at der ikke er noget, der hedder. Godt. Så kan vi se. Vi har et netværk, der hedder det her. Så kan vi se. Min IP, den står lige her. Så højreklikker jeg. Kopier IPv4 adresse. Minimer. Minecraft ting. Minecraft. Så går man igen. Og så åbner vi lige Minecraft. Logger ind. Og herind. Mojang kommer her. Blablabla. Multiplayer. Ad server. Så kalder vi den bare et eller andet YouTube test. Hernede. Ctrl V for at tilføje din IP. Så kan du se, den ligger lige her. YouTube test. Og der står test i vores MOTD. Enter. Logging in. Ja. Og det der står nede i chatten her. Det her skal ikke tage af. Det er fordi at jeg har installeret World Edit forkert åbenbart. Okay, så tester vi lige om World Edit det virker. Want. I don't have permission. Okay. Går vi herind. Trykker vi her. OP. Sora 7022. Eller jeres brugernavn. Nu er jeg OP. Det kan vi se her. Så siger vi skrådstreg skrådstreg want. Yep, så har vi en lille rundt her, så kan vi skrive skrådstreg skrådstreg set 0. Og som du kan se, så virker det hele. Og andre folk kan også connecte til din server, hvis du har joiner dit Hamachi IP. Lad os prøve at sige, lad os prøve at vise, hvordan man joiner. Lukker bare Minecraft. Det du gerne, når du skal joine, så trykker jeg her tilslut et eksisterende netværk. Og så siger jeg, hvad fanden var det, det hed? Det hed YouTube. Hej, jeg har åbenbart skrevet forkert. YouTube test Sora 7022. Adgangskode, hvad var den? Tilfældig
Det kan jeg ikke stave til, okay. Men det ligger i indtaster jeres venners. Kan vi sige, lad os sige, det her det er mig. Højreklik. Kopier adresse, tror jeg også på. Og så får du den. Ja, det var sådan set alt.